Alle sammen, og velkommen til endnu en episode af min Euro Truck Simulator-serie, hvor det gælder om at komme op og komme til at køre i en af de helt store lastbiler. Der var ikke længe. Det var faktisk meningen, det skulle være i dag. Det blev det ikke til. Og grunden til, at det ikke blev til det, det er simpelthen på grund af tidsmangel. Der var nogle ting, der skulle gøres klar, der var nogle ting, der skulle sættes op. Inden, nu drøner jeg lige ud foran den her. Så derfor kører vi en enkelt tur mere i vores dejlige Volvo, inden den bliver solgt. Jeg tror, det er Volvoen her, vi sælger, for at få de sidste penge, vi kommer til at mangle. Jeg tror, det er nok, hvis vi sælger den. Hvis det ikke er nok, så må vi jo i gang med at sælge en lastbil mere. Og når vi så kommer til at køre i en endnu større lastbil, så håber jeg, at vi kommer ud og kører med nogle store transporter, som vi får en hel del penge for. Vi skal ind her. Jeg har faktisk allerede fået en tur, og lige hvor jeg skal tage den hen, det ved jeg ikke. Det skal være her et eller andet sted. Det må jeg lige prøve at... Der sidder en derovre. Ham kan jeg lige gå over og høre. Traileren den holder gennem lige her om bag ved den her linktrailer, der står der. Faktisk den, der holder lige nøjagtigt der. Så nu må vi lige se, om vi kan komme ind til den uden at ramme de fine trailer og den fine bil, der holder der. Men det tror jeg godt, det kan lade sig gøre. Bare lige se, om vi ikke lige kan komme lige ind til den. Kan vi... Cirka, hvis jeg lige retter op der. Så må det være... Sådan der. Og håndbremsen, sådan. Og så må han det. Det er faktisk også en Volvo, der står der. Så det var jo heldig, vi ikke ramte den. Nu, når vi har en bil næsten med en, så jeg tror faktisk, den vi kører i, den er en lille smule nyere. Det der er... Den er egentlig fuld, men aksen på den trailer her, den kan hæves, men det tror jeg ikke, at vi får brug for. Jeg skal bare lige have skruet benen op. Det gør vi der. Sådan. Og så skal vi lige have slanger og kabler sat på. Kan vi lige række ind over her, så kan vi lige få dem på. Ja. Sådan der. Så kom de på. Så skulle der... Jeg har glemt at tænde lyset igen. Og vi kan da lige gå rundt og se, om det hele det er sådan nogenlunde, som det skal være. Der er reservehjul og det hele. Ja, det er ikke til at komme herom, faktisk. Men det går lige. Og reservehjul der. Nå. Ja, vi plejer jo ikke at punktere, så der er jo nok ikke noget problem i, at vi kommer til at bruge alle de reservehjul, der er med. Nå, vi hopper ind igen. Sådan, og så må vi hellere lige få tændt noget lys. Sådan der. Og så skal vi slippe håndbremsen. Og så kan vi egentlig godt starte. I første lav, så hopper vi bare lige til tredje. Det tror jeg sagtens lige, det går nemt. Vi skal ikke sejle, trods det, vi holder ned på Aarhus Havn. Så skal vi køre hele vejen. Og det er egentlig ganske logisk, at vi skal have fundet ud på motorvejen, og så skal vi egentlig bare nedad mod Tyskland. Og så tror jeg, at når vi kommer lige ned omkring Hamburg, så skal vi egentlig dreje. Se, der kommer ikke nogen. Der kommer i hvert fald ikke nogen, vi ikke kan nå ud for. Jeg kan sige det sådan. Så hopper vi lige over et par gear igen. Til højre hen i lysreguleringen herinde, så kan vi egentlig godt bare begynde at tage farten af, fordi der er jo selvfølgelig rødt. Så venter vi lige der. Ja, man synes måske fra første til tredje, det gik faktisk fint, men fra tredje til femte, der... Det gik knap så fint. Det kunne være, at jeg skulle sætte den i... Lad være med at hoppe over. Nej, her kan vi sagtens hoppe over. Så fjerde bruger vi også lige, fordi så tror jeg ikke, vi får de store problemer. Vi skal jo heller ikke pine motoren helt abnormt. Og nu bliver der grønt her, så kan vi egentlig godt bare køre. Hen til næste lysregulering, og så
skal vi til venstre, og så tror jeg snart, vi rammer motorvejen. Det er i hvert fald min plan. Vi der går en motorvej lige herude for Aarhus. Og den venter vi lige på der. Sådan der. Så bliver der grønt for os. Så vi lige vente på den blå bil derovre, for det ser ikke ud til, at han blinker. Det gør vi egentlig heller ikke. Og nu blinker han, og han startede først med at blinke, da jeg egentlig... Og der var vi begge to egentlig lige gode om, at vi egentlig ikke var ret flinke ved hinanden i forhold til at... skulle vise, hvornår vi egentlig ville køre, og hvad vej vi egentlig ville køre, så det var... Nå. Ja, 1-1 står der så lige i den forbindelse. Det når jeg ikke at bremse til det der. Jeg nåede sådan set også kun lige rundt. Så er vi på vej derned, og jeg tror, der kommer til at stå 110, når jeg kører forbi de skilte her. Ikke fordi jeg må køre 110, men det må bilisterne sådan set egentlig godt. Ja, det er lavt, og så er det egentlig bare lige at klikke en gang på gearstangen, indtil vi kommer op i omdrejning, og så er det koblet ud, og så kunne den egentlig gerne hoppe i høj selv, når jeg trykker nu. Sådan. Og så lægger vi den jo, vi kan lægge den på, jeg har hørt, at nogen de synes ikke om, at jeg ligger og kører 90, og nogen skriver, at nogen de kender, der kører lastbil, de kører 85, og nogle andre kører 82, og der er en lille smule forskel på, hvordan man ligger. Så nu lægger vi den på 85, og jeg ved godt, det er for hurtigt. Men det kunne jo være, at speedometeret viste en lille smule forkert, og så kører vi måske endda kun 80 alligevel, eller 79, det ved vi jo faktisk ikke. Og lige netop den vej, vi kom op på nu, det er faktisk lidt sjovt, fordi en cirka en time inden... Nej, ikke en time inden. Jo, en time inden, jeg satte mig ned for at optage den video her. Og den nemlig optaget lige nøjagtigt i dag, hvor den udkommer. Der var jeg helt op i... Ja... Jeg kan faktisk ikke, jeg kan måske godt huske, hvad det hedder, men det er egentlig sagen ubekommet. Men jeg bor nede imellem Esbjerg og Kolding, og så kørte jeg til Randers, og så drejede jeg til højre, og så kørte jeg helt op til udmundingen af Randers Fjord. Fordi jeg mangler egentlig en ny stol til at sidde i, fordi der er ikke andet end læder tilbage og en træplade af det, jeg sidder på. Den er ikke slidt igennem overhovedet, men det er så tyndt efterhånden, at det ikke er til at holde ud og sidde her i hver time og lave video. Så var der en i den blå avis. Der var der lige, måske lidt reklame for en avis der. Men jeg ved ikke, om man kan købe avisen mere, eller om det kun er på nettet, man kan få tingene købt og solgt på den måde der. Jeg grunden til det lige, jeg vidste ikke lige helt, hvordan jeg skulle sige det, fordi det der med reklamer og sådan noget der, det skal man passe en lille smule på med, fordi nogle gange så falder YouTube over, at det har vi ikke fået lov at reklamere for, og så... Ja, man risikerer at få en reprimande, og dem vil vi ikke have overhovedet inden for YouTube. Vi vil gerne gøre tingene efter reglerne, og så bliver der ikke noget der. Men han havde faktisk en stol, og så udover det, så havde han faktisk også lige så et stativ, som man kunne sætte stolen fast i, og så kunne man spænde pedaler ret på. Det var sådan racing seat. Nu kører vi faktisk over Vejle Fjordbroen. Jeg har også lige kørt over i dag. Så man kunne spænde fast i. Og det solgte han rigtig, rigtig billigt. Og det tænkte jeg, det var chancen for at få... Åh, jeg skal den vej her. Ja, fordi vejen her, den er ikke... den kommer meget hurtigere i spillet, end den egentlig gør rigtigt. Så derfor tænkte jeg, at det her, det måske lige var en afkørsel til Vejle Syd, men det var det så overhovedet ikke. Den manglede vist egentlig endda. Og så tænkte jeg, det var en måde at få en rigtig, rigtig god... meget, meget lidt brugt stol på. Det var faktisk i forhold til, hvad den normalt koster, så var for selve stolen, så fik jeg den til en tredjedel af prisen. Så fik jeg så lige det der sæt med til at spænde pedal og sådan noget. Jeg drejede faktisk lige der, fordi jeg drejer mod Esbjerg, når jeg kører hjem. Det er lidt sjovt, at det kun er en time siden, jeg har kørt der. Ja, det synes jeg er sjovt. Ikke så sjovt, at jeg sidder og griner af det, men det var lidt spøjst faktisk. Men jeg var lige ude på en køretur her i dag på 174 km. Den ene var 174 km, den anden var. Og det er rigtig, rigtig langt at køre efter noget. Men når man nu kan få det så billigt, hvad det koster til sammen, det kan egentlig være tage en underorden. Men det var
meget, meget, meget billig i forhold til, hvis jeg skulle ind og have haft købt sådan noget nyt. Så jeg fik en stol til en tredjedel af stolens pris, og så fik jeg det andet oveni. Så det var super, super godt. At jeg, og det står så... jeg har ikke sat det op endnu, fordi sådan noget, det... jeg sætter det aldrig op, eller sætter det til med det samme. Jeg var meget brændstoffer på. Jeg tror, vi har nok på. Men det samme, jeg får det, det skal lige... og eftersom det er brugt, så skal jeg da også lige have en klud kørt henover og sådan nogle ting. Men det bliver rigtig spændende at få en ny stol at sidde i, så... Hvis der også er nogen, der ser min livestream, så er det ikke sikkert, at min stol den er orange mere. Når I ser livestreamen i morgen, hvor det er mandag. Så kan det være, at den er sort og rød og hvid i stedet for, og her noget helt andet. Men det er egentlig lige meget, hvad den hedder, fordi vi skal jo ikke hverken tale til den eller kalde på den eller nogen ting. Så navn på ting og sager er jeg ret meget ligeglad med. Det er kun et kendetegn. Men vi har sat kursen mod... Christiansfeld står der lige henne på skiltet. Det er ikke der, vi har sat kursen mod. Vi har sat kursen mod Tyskland, og så tror jeg måske nede ved Hamburg. Jeg håber lidt, vi kommer under Elbtunnel dernede, fordi det er lavet helt fantastisk godt. Der er en god lyd, og der er en rigtig god grafik, når man kører under de der tunneler der. Så det skal vi jo selvfølgelig lige opleve. Og så når vi kommer ned lige på den anden side af Hamburg, så tror jeg, vi skal med en motorvej forhåbentlig til mod sydøst, mod Leipzig. Hvis jeg bare havde sagt øst, så havde det nok været Berlin, vi var kommet over til, men vi skal mod sydøst, for der ligger Leipzig nede. Og grunden til, at jeg lige tog turen hernede, det er fordi, at vi ikke skal køre vanvittigt langt for at finde en lastbilforhandler til vores næste lastbil. Og den glæder jeg mig rigtig meget til at få lavet og få bestilt og komme ud og køre med. Og det er lidt kedeligt, det er så, at vi kun har 1.640.000 lige nu, og vi får ikke alverden for den her. Vi får 165.000. Og 1.637.000, det var så også lige fordi jeg fik en bøde for at køre for rødt, selvom der var gul. Men det må man så heller ikke, fordi inden jeg har fået traileren slæbt med rundt og det hele, så har der nok været rødt i noget tid. Så de 3.000, de var ikke ret godt givet ud. Det var nok de dummeste penge, man kom af med. Det er, når man skal betale en bøde for et eller andet, som man egentlig godt ved, man ikke må. Men man alligevel har valgt at overtræde loven med. Vi drøner lige en tur til Hamburg. Og så kører vi under Elbtunnel forhåbentlig. Og så fortsætter vi ned mod Leipzig. Så nåede vi Elbtunnel, den skulle vi heldigvis igennem, og den vil have, vi tager den bane herover. Det ved jeg ikke lige, hvorfor den vil det, men som I kan se over på højre hånd, der kører en af de der trailer der, som jeg har fået at vide af en hel masse kommentarer, eller jeg har ikke fået at vide af en masse kommentarer, men en hel masse, der har skrevet nogle kommentarer om, at den kører med store glasplader. Så mega godt at få det at vide, og det kan jeg ikke huske, om jeg også takket for i sidste video, men... jeg elsker at blive klogere, og det er rigtig rart, der er nogen, der ved rigtig meget om lastbiler og trailer, og min viden, den nu er begrænset til egentlig kun at have spillet, og så hvad man ellers har oplevet selv, fordi jeg ikke selv kører lastbil, eller har gjort. Jeg har prøvet at køre lastbil, men ikke noget specielt.
Men nu ved jeg ikke, om der er nogen, der lader mærke til lyden inde i tunnelen derinde, men den der ændrer sig faktisk markant. Og det er mega godt lavet. Nu er den her, hvis jeg kører ind i det spor her igen. Så gør vi lige det. Og hvis der er nogen, der har sat og tænkt på, hvad jeg vil med sådan et racing seat. Eller set. Det er faktisk... jeg har jo tænkt det sidste tid, at det kunne være rigtig sjovt at komme til at spille noget... Vi spiller lidt Formel 1, og vi spiller lidt af nogle andre ting og sager inde på Discorden. Eller ikke på Discorden, men på nettet sammen med en hel masse andre inden fra Discorden af. Men det største problem, jeg har haft ved at få sort sæde, der er beregnet til det, det er egentlig, at der har jeg ikke plads til alle mine joysticks og min sidepanel og min streamdeck og alle de ting, som jeg bruger, når jeg sætter optag. Så den, jeg har fået fat i her, den er egentlig lavet sådan. Den er ret smart. Den er lavet sådan, at man piller de to forreste hjul af i stol, og så sætter man dem ned over sådan en, der passer op i lige netop den stol der. Så er den spændt på, og så er der så plads til rat, og der er plads til pedaler, så de også er fixeret og sat fast. Den til rattet, den vil jeg nok ikke bruge, fordi mit rat, det sidder rigtig godt lige nøjagtigt her på bordet, hvor det sidder. Det skal jeg ikke have rykket tilbage, for så kan jeg jo ikke nå hen til mit tastatur og mit joystick, og hvad jeg ellers lige har. Så, men det er sådan et racing aggregat eller innator, eller hvad man nu skal kalde. Jeg ved ikke, om der er noget, der hedder innator. Det har faktisk aldrig været en undersøg. Det eneste, jeg har hørt, det er to små opfinderdrenge i noget tegnefilm, som mig og min søn, vi altid sagde og så. Der var der en eller anden dum professor, der nok hedder i nærheden af Doofensmere. Så lavede altid en innator med en selvdestruktionsknap, og jeg ved ikke, om I ved, hvad det er for en tegnefilm, jeg snakker om. Nu lader jeg lige nævne navn, for det er jo ikke sikkert, at jeg må det. Men det var egentlig ret sjovt at sætte kig på. De brugte altid ordet i NATO, så... Ej, det er det selvfølgelig ikke. Det er jo selvfølgelig et helt stativ, som man kan montere alt sit grej på. Så det sidder sådan nogenlunde fast. Fordi jeg har prøvet at... For det første, så når man skal bremse rigtig hårdt i sådan et racerspil, så... hopper pedalerne lidt frem, og så skal man lige trække dem tilbage med en stor tog eller to. Det er ikke helt optimalt. Og hvis man så træder endnu hårdere, så ender det også med, at stolen den rykker sig. Det kommer det ikke til mere. Det gør det sådan set heller ikke nu, fordi jeg har sat en plade på mine pedaler. Og den står lige skrå op ad en fodliste. Og hvis den skal rykke sig fremad, så skal jeg nok vælte muren, og det tror jeg ikke, jeg kan. Med mine begrænsede benkræfter. Og stolen, den der flytter sig egentlig heller ikke ret meget bagud lige nu, fordi at jeg sådan set egentlig har pillet hjulene af. Så den står egentlig bare på et tæppe nede på gulvet. Et ekstra tæppe, fordi der ellers så laver den mærker i gulvtæppe. Det synes jeg ikke om. Så det er sådan lidt Storm P-agtigt. Men han hed sådan set også det samme til fornavn, som jeg gør. Så det er nok ikke helt unormalt, at jeg kan finde på at lave sådan nogle løsninger. Men det skulle gerne være slut, når jeg lige får det ansat op. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Men nok om snak. Nok snak om, skulle jeg lige til at sige. Nu skal jeg ikke til at snakke ligesom Master Yoda. Han vender jo lidt om på ordene. Nok snak om, hvordan alt det her det skal sættes sammen. Og nu er vi jo på vej til Leipzig. Og som vi kunne se på... timelapsen, så her skal vi så, der er en omkørsel, fordi der er sket en ulykke. Så kom jeg ned på den rigtige motorvej igen, langt om længe. Det var noget af en omkørsel, jeg var ude på. Men nu skal vi lige se, hvad vi skal her, fordi her deler vejen så rent faktisk. Mod Dortmund og Kassel så det ud til. Ulykken, der han der var ikke, som jeg lige kunne se, så var det vist egentlig bare, og det er jo ikke egentlig bare, men det så ud til, at der var en lastbil, der havde tabt nogle rør. Han har nok ikke fået det surt ordentligt fast. Det skal man, nu skal jeg mod Berlin, og det havde jeg ikke lige forventet, men det er jo lige meget. Vi tager turen alligevel. Sådan. Nu må vi hellere lige tage noget mere fart af her, så vi ikke vælter med alle vores kartofler.
som vi kører med. Jeg kan lige se, om vi kan få listet ned her, uden at ramme noget. Jamen, så lige bare bruger det moment, jeg får ned ad bakken her, så kan det godt være, at jeg bare kan holde den i femte. Det er faktisk egentlig fint. Her kunne man måske godt komme til at køre op igen, hvis man ikke lige er ret hurtigt til at blinke ud. Så nu er vi på vej mod Berlin. Så det har jeg ikke regnet med. Hvis jeg skulle mod Berlin, så havde jeg egentlig forventet, at det var lige efter Hamburg. Men når man kommer fra en anden, der er selvfølgelig mange veje, der går til Berlin. Jeg lige se, at der kommer nogle der, så vi heller lige blinke ud. Sådan der. Vi har den i 6. høj, så kan jeg godt trykke på fartpiloten, så den finder vores 85 km i timen igen. Der er omkring 200 km tilbage. Ned til, hvor vi skal ned og læse. Alle de her kartofler, eller i hvert fald sæt traileren, vi skal nok ikke læse det af. Det havde egentlig været fint, hvis vi kunne køre hen og chip. Det ved jeg ikke, om det nogensinde kommer. Som en mulighed, at vi kan det. Der står, jeg følger GPS'en, for der står stadigvæk ikke på Leipzig. Det er jo lige meget, hvad der står. Jeg følger den røde streg over på GPS'en, og så finder jeg det nok på et eller andet tidspunkt. Ej, nu drejer man så mod Berlin en anden vej. Og det er nok dem, der kommer fra den anden side af, der kører den her vej mod Berlin. Jeg har været i Berlin. Nej, jeg har aldrig været i Berlin. Jeg har været uden for Berlin. Der er så et kæmpe stor hal dernede. Og der er sådan noget tropisk. Et tropisk ø, tror jeg egentlig, det er oversat til dansk. Hvor der er 30 grader varme. Og når man kommer ind, så og man skal man kan nemlig overnatte derinde i teltet. Halen er så stor, man kan flyve i sådan en luftballon. Jeg tror, der er en 14-20 meter op til loftet. Det er noget af et oplevelse lige at blive sendt op i den. Der er der sådan en vejer i, så der står en mand og har mod penge, og så hopper man op i den og bliver spændt fast, og så stiger man lige så stille helt derop. Det er rigtig spændende at prøve, så det kan jeg jo anbefale, hvis man lige kommer ned til stedet dernede. Og historien går på, at det er en gammel hangar, hvor de lavede de der zeppeliner. Jeg ved ikke om zeppelin, det er om de der store luft... jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er jo lige meget. Zeppelin, det var måske bare en enkelt, der hed det. Så kalder jeg det nok bare det. Nogle store, nogle der er fuld af helium eller en eller anden luftart, der er mægtig brandfarlig. Den brugte man vist i meget, meget gammel tid. Det er både at fragte mennesker og måske jo endda også i krig og alverdens ting og sager. Så en hal har de simpelthen bygget om og isoleret, og så er den varmet op til 30 grader. Rigtig, rigtig godt sted at komme ind. Men nu står der jo faktisk elmaster, der ligner Eiffeltårnet lidt. Jeg også lige holde øje med, hvor jeg egentlig skal hen. Det skulle ikke undre mig, om jeg lige skulle dreje her. Det ser det ud til på GPS'en. Leipzig til højre. Det er faktisk endnu. Det lykkes mig at køre turen hernede. Jeg skulle lige læse, hvad der stod på skilten, inden jeg fortsatte min sætning. For jeg vil ikke sige, at det lykkes mig at køre hernede, uden at køre forkert. Og så har jeg lige pludselig gjort det. Fordi det sker jeg faktisk er til. At jeg lige tager fejl af vejene ned på GPS'en eller noget. Og det er ikke fordi jeg er farveblind, og jeg kan kende forskel på rød og grå og små grønne trekanter. Det er simpelthen fordi vejene det ligger nogle gange så tæt op ad hinanden. Og så at jeg ikke har zoomet GPS'en længere ud, fordi så ville jeg jo kunne se, om jeg skulle dreje eller ej. Men det har jeg valgt ikke at gøre. Og det er den simple grund, at jeg kan ikke huske, hvilken knap jeg skal trykke på. Ej, det er det ikke, det er det ikke. Det er simpelthen fordi, at jeg synes, at jeg får mest ud af, at GPS'en er zoomet ud til det, den står på der. Nu kan det ikke vare længe, inden vi er der. Og ham der, han er nok typen ligesom mig. Han troede, han skulle dreje der, og så skulle han ikke alligevel. Og så skulle jeg selvfølgelig lige tjekke, om jeg skulle. Det skulle jeg så heller ikke. Så han valgte også lige at køre lige ud. Det kan være en lille smule farligt lige at slå sådan nogle skarpe sving ud, når man først er kommet ind i sin bane, men han havde nok orienteret sig, at der egentlig kun kom mig, og jeg var egentlig bare et langt stykke vej bagved. Så kunne han sagtens lige blinke ud, og jeg håber, at han blinkede. Det nåede jeg ikke engang at opdage. Men under timelapsen, så var jeg ved at sige, der var der jo ved at ske en ulykke.
Jeg ved ikke lige, hvorfor alle lastbilerne foran mig og bilerne, de bremser, fordi det var faktisk ikke kendt ved ulykken, det skete. Det var lang tid inden. Jeg tror, det var i forbindelse med noget sammenflætning. Der var nogen, der ikke helt kunne finde ud af, om de skulle lukke en lastbil ud, eller om de rent faktisk bare skulle have kørt. Så de valgte at bremse alle sammen. Og formentlig, fordi de ville lukke den der lastbil ud. Men der, han kører nok kun 80. Og ham tror jeg lige, vi tager og blinker udenom, når vi kommer lidt til. Jeg kan se, der ligger en personbil bagved os. Jeg ved ikke, om den har tænkt sig at overhale, inden vi kommer op til ham her. Jeg har den ikke, så tror jeg egentlig bare lige, vi blinker ud. Prøver vi at trække forbi ham der, inden vi skal dreje igen. For jeg har ikke rigtig nogen anelse om, hvor længe der går, inden vi skal dreje. Men der kan der ikke vare længe. Vi kan jo altid enten orientere os, og så køre ned bagved igen. Ellers så kan vi en lidt mere gas, og så komme ind foran ham. Nu blev vejen også træsporet, så kan jeg jo lige prøve at ligge herude, for lige at se, om han kører ind i den inderste der. Det gjorde han, så kan vi godt trække herind. Og han er ikke så langt bagefter endnu, at jeg kan længere trække ind, uden at genere ham, og det vil jeg ikke. Det er han nu. Så kan vi egentlig godt blinke og trække herind. Så nu kan der ikke være alverden af kilometer tilbage. Der var 200 for noget tid siden, og nu kommer vi deroppe forbi en by. Ikke en by, der hedder Ausfahrt. Det er ikke en by. Det går der ellers mange sjove vittigheder om, at det er Tysklands største by, den hedder Ausfahrt. For det er lige meget, hvor man skal dreje, så kommer man mod Ausfahrt. Ja, ja, det gør man. Der føler også tit noget, der står umlejt. Det er nok omkørsel. Det står der også ret tit, så det kunne faktisk være en lige så stor by. Leipzig lige ud. Tre vognbaner. Den tager vi den inderste af. Ellers så kommer vi Berlin-München. München har jeg også været i, og det er for at være nede, eller ikke for at være. Jo, jeg kører faktisk til München for at se fodbold, men det er mange år siden. Faktisk lidt over 9 år siden. Den fødselsdag, når mig og en bror og en svoger vi satte os i bilen, og så røgte vi derned og så en fodboldkamp med München selvfølgelig. Og her ligger der en kæmpe stor lufthavn, kan jeg se. Jeg er så til gengæld aldrig været. Tror jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. De lufthavn, jeg har været i, det er Hamburg, og det er Frankfurt, og det er Rom, og en eller anden langt nede i Syditalien. Jeg kan ikke huske, om den måde. Det hedder måske San Vito. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Men det er eneste gang, jeg har været ude at flyve, eller eneste gang, der var mange mellemlandinger, og der var mange flyskift og sådan nogle ting, så det var egentlig nok den mest bøvlede tur, jeg nogensinde har været ude på. Jeg skulle ned og montere noget for et stort vindmøllefirma fra Danmark, helt ned i Syditalien, i rundingen af det, der man kalder støvlen dernede. Så der, det var noget af en tur. Jeg kunne nok lige så godt have kørt selv, det var næsten været lige så hurtigt. Vi startede klokken 5 om morgenen med at blive kørt ud til Kolding, og så tog vi en bus til Tyskland, og så tog vi en bus til Hamburg, og så tog vi et fly til Frankfurt, og så fløj vi derfra til Rom, og så fløj vi fra Rom og længere ned, og så skulle vi hen og leje en bil, og så da vi kom derned, så var hotellet lukket. Og det var flot, så vi måtte lige ringe til Danmark og have en anden dansker, der var på hotellet dernede, til at gå ned og vække ham, der passede det hele. Og så måtte han lige ud og låse op, så vi kunne komme ind, fordi alt dernede, det er egnet ind med kæmpe store gitterporte. Og det er måske fordi, at vi ikke er helt så ærlige nede i Italien, som vi er i Danmark. At de ligefrem mener, at de behøver at hegne det hele ind. Men det var en spændende tur. Og derfor, jeg synes jo ikke, at det er behageligt at flyve, fordi jeg ikke har haft en ret god oplevelse med at flyve. Jeg ville egentlig hellere køre selv. Og vi var dernede klokken 1 om natten, eller noget i den stil. Så nu er vi faktisk ved destinationen. Det er herinde til venstre, hvor vi ikke umiddelbart kan komme ind. Og der står faktisk en p-vagt derhenne. Tror jeg. Og nu kører alle bilene. Hvis der så er en, der lige vil holde tilbage, så jeg kan komme ind her, så kan vi lige sætte den i. Vi prøver at vise dem, at de rent faktisk gerne vil dreje. Der holder en politi. Han må holde. Det gør han ikke. Han var også totalt ligeglad med, at vi holder her i kø.
det ender med ham P-vagten, da han kommer og giver mig en bøde for at holde her og blink. Så er der rødt igen. Og så kan vi jo holde her lidt mere. Nå, jeg venter lige på, at køen den er væk, og så drøner jeg ind på pladsen. Jeg kommer aldrig ind der. Jeg ved ikke lige, hvad de har tænkt på, men jeg kører hen og vender. Det tror jeg faktisk, at det er en 3-4 dage hurtigere, end at holde og vente der på, at jeg får plads. Der var ingen, der havde lyst til at holde tilbage for mig. Der var der så heller ikke lige nogen, der var behjælpelige med at... Det var egentlig også noget af skarpsvind lige at komme rundt med den her store lastbil. Og der var kommet vej lige om et ganske få øjeblikke, hvor jeg kan vende. Går der her. Så fik jeg vendt rundt langt om længe. Og så må jeg lige her hen og se, om jeg lige kan finde indkørslen, hvor vi skal. Vi skal i hvert fald hen forbi det her skarpe sving her. Og folk de ynder bare at køre, uden at tænke over, at en lastbil den rent faktisk egentlig fylder en lille smule mere end en personbil. Så lige så er det 90 grader sving. Se, der er jo alligevel et stykke vej hen, hvor vi egentlig skal dreje, men nu har jeg da en mulighed, for nu blev der grønt derhen, kan jeg se. Kan det være, at vi måske kan komme et stykke derhen af, inden der bliver rødt igen? Det ser ikke ud, som om de har lyst til at køre. Og så bliver der rødt, og så holder vi lige en gang til. Dem over i den anden side derovre, de var holdende med katastrofeblink tændt. Det kan jeg så slet ikke forstå. Fordi at, jeg kunne komme igennem med en lastbil lige før, så må ikke godt, de kan komme igennem med en personbil. Og nu bakker han. Og blinker lidt mere med hans katastrofeblink. Så kører han lidt frem igen. Og starter sit katastrofeblink en gang til. Nu må han snart bakke. Så. Nu blinker jeg i hvert fald ind her, og så håber vi, at det bliver... Ja, så bakker han lidt igen derovre. Det er heldigt ham bagved, han ikke vælger at køre helt op bagved ham. Det var da måske det var en underlig opførsel. Men nok for ikke at få en p-bøde. Vi kører lige her ind et smut, og så må vi lige ind og høre, hvor vi skal parkere. Vi kan måske lige høre derinde, hvor jeg må sætte traileren henne. Så kan jeg jo lige holde her, for nu har jeg jo sådan set holdt derude og ventet de længe på dem. Så må de sådan set lige holde og vente på, at jeg lige får spurgt af derinde, så det gør jeg lige. Der må være en manager eller et eller andet herinde, der lige ved noget om det. Og der er åbent. Hvad er det for en spektakel der er? Og de er ved at lave vej derovre. Nå, jeg drøner ind og spørger dem ad herinde. Jeg skal parkere den lige derovre. Men han nævnte ikke noget om, hvor vej den skulle vende. Så det er vel egentlig lige mig. Så hvis jeg bakker op imellem parkeringspladserne herovre. Så lige bakker op imellem der, så kører forlands ned, så må vi håbe, at det er sådan. Ja, det gør jeg. Jeg bakker derop, og så kører vi ned forlands og parkerer og håber på, at det er den måde, den skal holde på. Så skal vi lige have den i... Eller kan jeg komme rundt her? Nej, det kan jeg ikke. Så også spænd på, om jeg kan bakke derop. Det er jo lige det. Det kan godt være lidt svært at se, faktisk, hvor jeg rammer. Så skal jeg bare lige så langt op, jeg egentlig kan komme. Sådan der. Så må vi se, om jeg kan læse derover. Det er jo nok, at jeg kører ret langt herud, for lige at få traileren med ind på plads. Selvfølgelig uden at ramme den anden bil, der holder der, og så lige deres flotte græsareal. Så tror jeg, at vi er ved at være her. Og simpelthen det her. Så må jeg lige se, om jeg kan få den sat af på den måde der. Ja, nu vender jeg så den anden vej, kan I se. Og det var egentlig fordi, at der kom en spændende ud, at jeg skulle overhovedet ikke bryde mig om at sætte den vej. De kunne overhovedet ikke komme ind med den lastbil og hente den. Så han kom rendende ud. Og så tog han et skilt herover, og så smed han den ned. For han kunne godt se, at det kunne godt blive lidt problematisk, hvis... hvis jeg skulle have traileren koblet af her. Og han kylte bare skiltet dernede, det ved jeg, han blev noget arg, men det er jeg sådan set egentlig ligeglad med. Jeg har jo egentlig fået at vide, at jeg skulle sætte den på en anden måde. Nå, men nok om det, jeg sætter traileren her og ned med benene, og slanger der kommer af der. Så
er der jo selvfølgelig en rigtig lang kø der, og den blå bil, den holder stadigvæk derovre. Ja. Og så holder der en politibil. Må ikke, at den politibil, den render hen og hjælper hende der med at komme forbi? Nå, det er egentlig lige meget. Nu skal vi i hvert fald have en igen, og så skal vi lige have lysten, og så kan jeg lige køre hen og vende. Og se, om jeg kan komme ud igen. Kunne jeg selvfølgelig rende ind og spise derinde, men jeg synes ikke, at han var helt flink, ham der kom vandet ud og råbte af mig. Og vi finder et andet sted. Han står her mega dumt der, så ham jeg snakkede med først, han var måske egentlig lidt smartere. Nå, jeg kan holde her i rigtig, rigtig lang tid. Jeg kører hen og se, om jeg kan få en god pris for min Volvo her. Og så må vi se, om jeg kan nå at få bestilt en ny, stor, flot lastbil til næste episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.